Som sagt, så er vi inde bag vores hjemmeside her, og vi kan se kontrolpanel her, og heroppe der kan vi se navnet på vores hjemmeside. Kontrolpanel, det er sådan et overblik over, hvad der sker på hjemmesiden, så der er blevet redigeret lidt, kan man se her, og hvis der er nogen, der laver noget, WordPress-begivenheder, der er oprettet, der er hentet et plugin. Så det her over kontrolpanel giver et overblik over, hvad der ligesom foregår på siden. Så har vi begivenheder. Det er til vores plugin, hvor vi kan tilføje begivenheder. Vi kan trykke tilføje en begivenhed. Og så kommer der, at vi trin for trin tilføjer ved at indtaste de informationer, vi gerne have skal være tilgængelige. Media. Det er her, vi kan uploade billeder og film, som vi gerne senere vil uploade til vores hjemmeside. Tilføje en ny fil, hvis der er, og vælg. Og så kan man vælge et billede, man gerne vil have inde på sin hjemmeside. Det vil jeg ikke lige nu. Sider. Her har vi et overblik over de sider, vi har på hjemmesiden. Både i den øverste navigationsbar og nede i footeren. Og her kan vi også tilføje, hvis vi synes, det er relevant. Kommentarer. Det er jo fordi WordPress var et gammelt plugin, så det er til kommentarer. Det har vi ikke så meget brug for. Skabeloner. Her kan vi hente skabeloner til at lave for eksempel en side, en sektion, eller kun en container inde i vores WordPress-side. Profil. Der ser vi vores farveskema. Det er standard, så der kan vi ændre det, hvis vi har lyst til en anden palette af farver. Heroppe, som sagt, det er vores hjemmeside. Klikker vi på den, så kommer vi ind på vores hjemmeside, hvor vi kan skifte, som det er vores hjemmeside, og vi kan, hvis vi vil tilbage, så er vi tilbage i backenden. Og jeg vil gå lidt mere i dybden med de forskellige ting i de kommende videoer, hvor vi starter herfra.